Du får her et køleskab, som ligger i næstbedste energiklasse og som har en lidt utraditionel højde. Det har ventileret køling, og så får du også en stor grøntsagsboks, hvor du kan få passet godt på dine frugter og grøntsager. Som det ses, så er køleskabet her i hvidt, og du får et godt langt håndtag i højre side af skabet. Det er venstre hængt fra fabrikken, men du har mulighed for at vende døren, hvis du ønsker det. Det har en kapacitet på 324 liter, som svarer til ca. 21 indkøbsposer med mad. I køleskabsdelen passer den til den mellemstore familie på 3-5 personer. Køleskabet her ligger som sagt i næstbedste energiklasse A++, og skabets mål er 176 cm i højden, 60 cm i bredden og 65 cm i dybden, inklusiv håndtag. Husk for en sikkerheds skyld at måle efter, at skabet passer ind hjemme hos dig. Vær opmærksom på, at køleskabslågen, inklusiv håndtag, næsten flugter med siden af skabet. Det gør, at den er mulig at placere helt op ad en væg og stadig få fuld udtræk af skuffen i bunden. I toppen der har du en ventilator. Den sikrer en ensartet temperatur i skabet, da den kolde luft ventileres rundt. En klar fordel, da du så kan placere din madvarer, hvor du ønsker det, og ikke skal tænke på temperaturforskelle. Allerøverst i skabet der har du termostaten, og den er udstyret med elektronisk temperaturstyring. Det giver dig den fordel, at du ret præcis kan styre, hvor koldt der skal være inde i skabet. Og som du kan se, så får du også en god LED-belysning i toppen, som sikrer dig et godt overblik over din madvarer. LED-pærer har også en længere levetid og udleder ikke nær så meget varme som en traditionel pære. Skabet her er udstyret med en CRISPR-boks i bunden, hvor der er mulighed for at få sikret en optimal luftfugtighed for dine frugter og grøntsager. Det betyder, at smag, vitaminer og næringsstoffer bevares i længere tid, så ikke nær så meget madspild. Du får i alt 6 hylder og en flytbar flaskehylde i halv bredde. Der er god mulighed for at flytte rundt på dem i højden, så du får skabet indrettet det, som du ønsker det. I lågen der har du 5 hylder, og de to nederste er dejligt dybe, så der er godt med plads til mælk og juice. Alt i alt et fleksibelt køleskab, hvor du har godt med plads. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.